Aarhus. Det er dem i gult, der har festen. Mukhtar boldrer sig. Mukhtar! Nej. Altså, så er han også stemplet ind på den front i dansk fodbold. Risa Domisi. Szymanowski! Men hvilken detalje ser Szymanowski der? Det er altså en svær detalje med venstre skøjten ind ved forreste stolpe. Brøndby FC København spiller forsøger at søge væk fra feltet. Men den der, ren træf. Alt for fri Szymanowski og flagrer midt i feltet. Perfekt hjørnespark fra Thomas Kahlenberg. Herovre Peter Madsen, og hvad gør han så? Madsen, Bullet og Toms, Tomt, og så er det altså den totale indnydelse af at rykke det fra Sønderjyske her. Peter Madsen til 6-0. Først så tørrer han forsvarer, og Ibsen, lad os prøve at se her igen. Kommer ud, Jan Christiansen, sådan en indlæg, han nærmest hælder ind over. Prøv at se den der, så tager han med bagom, og så slår han den bagom sit støtteben. Du skal lige se den her igen, Anders, ikke? Ja, det er selvfølgelig overskud. Han har prøvet det her før. Bare en light version. Domisi, den ligger godt, og det er tæt på, at netop Gregor kommer ind. Opsamling af Daniel Akker. Det er Delaney, der får bolden væk i første omgang. Her. Johan Larsson med et ordentligt drøn. Ikke offside. Martin Albrechtsen, den tidligere FCK-spiller, som var langt væk fra startomstillingen bare i sidste uge. Men den der bold trådt tilbage banen fra Akker. Ro på fra Kahlenberg. Sparket, der rammer en 4-5 FCK, og godt fuldt op, kommer ind i boldens retning og sætter bare lige hovedet på. Thomas Kahlenberg, så er der mulighed for et løb for ham. Han skal bare som set ud at løbe, og så stort set være ligeglad med, hvor han ender hen i verden. Det er taktikken, og så kommer han endda fri af Thomas Christensen, og så kan det måske blive til en chance. Og han scorer så et fantastisk mål med venstre benet der. Det så nonchalant ud, det løb der. Der er ingen tvivl om sådan en afslutning her, sådan et mål. Prøv at se, hvordan han nu nærmest ned i spacertempo, og så ligger han med venstre ben derovre. Det er så flot lavet. Og han med sit kropssprog der laver en lille finte, som om han indikerer, at han vil aflevere på tværs, og så sparker han den med venstre benet op i krydset. Arne Mukhtar sparker til den der lidt glimrende spark, og vi var hjørnet, og sikkert afslutning. Vi får på det her opgør bedst, som jeg sidder og fabler om. Detaljer fra statistikhåndbogen, ja, så sparker han bolden op i målhjørnet. Det er det i hvert fald. Sådan skal det bare gøres. Stefan Andersen, der opgiver at gå efter den. Ja, fordi den sidder så godt og har den fart, den har. Hvilket frispark. 10. mål i sæsonen har de Mukhtar. Brøndby på vej imod holdets 4. sejr ud af 4 mulige i sæsonen over FC København. Helt tydeligt i hvert fald, Peter Christiansen har sat sig for, at Jonas Kammer må ikke blive ret vendt her. Så et godt hovedstød for siden. Det gør mål, Daniel Akker er det, der hætter den ind. Og 1-0 til Brøndby efter 3 minutter og 30 sekunder spil. Det er fantastisk hovedstød af den unge centerforsvar, som er gået med frem hans andet ligamål i denne sæson. Hvis han kan ikke nå den på sig her, de her billeder, der rammer han den. Rabotski, nej, han kan ikke nå den, og så står det 1-0 til Brøndby. Jeg mener ikke, vi har fået nogen Horsens advarsler endnu. Rommedal er gået. Ikke offside. Dennis Rommedal, Leogang Pia ligger nok en gang ind på midten. Pia, han får en mulighed til Pia. Pia! Gør skaden god. Og gør det inderligt modbydelige ved AC Horsens. Rommedal, det her vanvittige, hissige dybdeløb. Jeg viser, at han vil have den i dybden, og Horsens bagkæden står højt. De står nemlig højt, de er nødt til at satse det hele. Holder roen, kigger ind, afventer til Pia. På venstre kant. Lægger godt tårt ind, og så kommer Daugård.
bliver clearet i første omgang, men ikke langt nok. Så kommer Daugaard, timer det helt perfekt. Og bum, Karl. En helflugter. Og vel, Anders. Ude på Brøndby Stadion, og de spillede 1-1. Der spillede han central midt, og gjorde det rigtig godt i den kamp. Og så kæmpe fejl her, mulighed til Michael Uhre, den lægger han i kassen. 2-1 føring til Brøndby. En kæmpe fejl af AGF, og så er han altså på platten. Michael Uhre, en gave, han snakkede Niels Frederiksen om gaver, som de ikke kunne pakke op. Brøndby, her får de en, og den pakker de i den grad op, og det er Uhre, der gør det igen. Og det er... Gislason, fliktakket, drømme, Stefan Gislason. Det her var altså et stående saksespark, og så ser den ellers op i krogen. Der kunne Jesper Hansen ikke nå op. Men at det skulle udmønte sig i sådan en scoring her, det stod altså ingen steder. Prøv lige at se. Det er underligt spark ind. Simpelthen fantastisk mål, det her. Det må kandidere til årets mål, sæsonens mål. Svend Nielsen nu med frem i angrebet nærmest for Brøndby til at vinde luftduellerne. Her kommer Mads Jørgensen. Og den! Er det målet? Er det målet? Der gør den Brøndby til dansk mester. Det er langt fra utænkeligt. Lige pludselig et lille spidssekunds uopmærksomhed, og så hugger de til. Det er klasse. Hvor man sidder og tænker på, at Brøndby ikke får nok spil ind i feltet, fordi netop når de er inde i feltet, der er de aggressive, der er de gode til at vinde boldene. Der kommer den her situation, og den bliver givet væk af Erik Mykland, som ellers har spillet en stor kamp. En lidt sløset aflevering, som ender hos Mads. Fantastisk afslutning, der kommer her. Den helt bagerst. Lægger Folkast på kanten af feltet. Det er godt trykket af. Det er et pragtmål af Peter Folkast. Vidunder af venstre ben. Og det her, det er en helt enødig detalje. Prøv at bemærke, når vi ser det igen, at der er 4 Brøndby-folk, der styrter afsted, trækker hele FC Midtjyllands forsvaret med sig, og så kommer Folkast bagfra. Det er som den eneste næsten, der ikke er markeret. Fordi alle 4 Brøndby-spillere er trukket frem, og så kommer han helt bagfra, og så rammer han den klokkerent. Helt fantastisk. Prøv at se de 4 Brøndby-spillere, som har trukket FC Midtjyllands-spillere med. Og så bliver den bare dunket ind i hjørnet. Tak skal du have. Vi taler om noget, der hedder en 25 meter eller sådan noget. Og en hilsen måske til farmand her. Og Riskabelius, Nybak far. Tæt på. Det er Allan Nielsen, der tager. Måns Krog med oppe. Det var faktisk ham, der fik hættet. Per Nielsen. Og der kommer Måns Krog til. Udligner til 3-3. Der hvor der er spillet 45 minutter. Og 10 sekunder kommer Måns Krog min sanden op. Det er jo fantastisk det her. Og det mål kan vise sig at kigge guldet til Brøndby. Kolossal jubel nede på bænken, og prøv at se hvad der sker. Vi skal lige rente om at forgængeren i Brøndby, Peter Schmeichel, også har scoret i den her sæson. Lars Windfeldt, der står i den anden ende af banen, har også prøvet en gang at score.